deltagernes hurtighed og koncentration. Og vi kan jo begynde med at se, om de kan koncentrere sig, når de her spændstige parkourudøvere gør deres entré. Tag godt imod Team Gio. Ida, Katrine, er I fokuseret? Vi forsøger at holde fokus. Opgaven den er egentlig helt enkel, men let det er det bestemt ikke. Hver gang en parkourudøver passerer den hvide streg til venstre, så tæller det 1 plus. Og hver gang de passerer den hvide streg til højre, så tæller det 1 minus. Og det tæller altså ikke, når de løber tilbage igen. De to tal, altså plus og minus, lægger I sammen. Hvis I har et godt øje, så får I det rigtige svar. Er I med på reglerne? Ja. Lad os spille parkour matematik. Se godt efter. Her kommer første runde. Lad os se, hvad I har svaret. Der er bred enighed. Alle har regnet sig frem til, at det rigtige svar er 0. Og det er også rigtigt. Vi skruer en anelse op for sværhedsgraden nu. Her kommer runde nummer 2. Lad os se, hvad I siger. Ja, Frederik, Ida og Jan siger 0. Katrine, du siger 2. Er du fuldstændig sikker på, at du har ret? Ikke så meget, som jeg var lige før. Jeg har hørt, hvad de andre svarede. Det er lidt irriterende, at der er 3, der siger det samme, eller hvad? Ikke hvis det er mig, der har det rigtigt, så er det egentlig meget godt. Det kan godt være. Er du sikker, Jan? Ja, det er jeg faktisk. Og det er I også? Nej. Ej. Men det er et godt bud. Bare lyt til den gamle rejse. Okay, så I kunne i teorien også have sagt noget andet. Godt. Det rigtige svar, det er 0. I havde fuldstændig ret, I 3. Her kommer tredje runde. Og lad os se, hvad I siger. Frederik siger 6. Ida siger 2. Jan siger 2. Katrine siger 2. 6, Frederik. Ja. Du er godt meget tal, langt altså. fra de 3 andre. Ja, men jeg har nok heller ikke ret, så. Det rigtige svar, det er 2. I har ret, I 3. Her kommer fjerde runde, og nu bliver det endnu en gang lidt sværere. Og lad os se, hvad I siger. Ja, Ida, Jan og Katrine siger 0. Frederik, du siger -1. Jeg er en outsider. Og nogle gange slutter outsideren jo på toppen. Ja. Hvem ved? Er du fuldstændig sikker på, at du har ret her? Jeg er mere sikker end før. Der mistede du den jo. Ja, det må man sige. Ja. Ja.
Frederik har ret. Det er -1. Ja, outsideren har nogle gange ret. Der er 1 runde tilbage. I ved alle sammen, hvad der er på spil nu. Det her, det er yderst vigtigt. Her kommer 5. og sidste runde. Værsgo. Alle har svaret. Lad os se, hvad I siger. Er I ikke enige her? Frederik siger 3, Ida og Jan siger 1, og Katrine siger 2. Har majoriteten ret den her gang, Jan? Ja, det går jeg meget stærkt ud fra. Føler du dig sikker på, at du har svaret rigtigt, Ida? Ja, vores taktik, den er fuldstændig skudsikker. Godt, Ida. Det rigtige svar er 2. Sådan. Katrine, du havde fuldstændig ret. Inden vi kigger på stillingen, vil I så ikke give en kæmpe stor hånd til team.